Okay, vil du ikke lige sige hej, så jeg bare lige kan høre din lyd? Om Hej, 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 hej med dig. Perfekt. Jeg synes, vi var meget gode til at snakke sammen sidst. Ja, det synes jeg og også. Og taler meget begge to, ja. Så jeg tænker, vi bare lidt prøve. Jeg sidder nu med dig, Anne-Skar, og med jeg har glædet mig simpelthen så meget til, at du kom igen. Du var også med en del af vores X-forløb, og jeg synes, du var så spændende og interessant, og vi lærte så meget af dig. Så nu er du tilbage i vores spring ud i livet. Altid til falsk på rose og smiger. Nogen siger noget pænt om en, så man... Jeg kan bare helt godt lide, hvordan du ligesom kan formidle både med humor, men også det, alt det her med fremtid, og det er altså ikke noget, vi skal være bange for. Nej. Og så er du jo fremtidsforsker. Det er jeg. Og det synes jeg er ret sejt, så jeg tænker, og alt bliver godt. Ja, præcis. Så kan vi lige hurtigt dem på plads. Men kan du ikke starte med at sige, hvad det egentlig går ud på? For du er faktisk en af verdens førende fremtidsforskere. Det er jeg. Mm-hmm. Faktisk. Ikke? Det har du også fortjent. Ja. Det har du også, ikke? Ja. Hvorfor tage nummer tre, når man kan få den førende? Jeg er født nysgerrig. Jeg har aldrig vidst, hvad jeg ville. Nej. Altså, når folk gik rundt i folkeskolen, ikke? Der var, jeg husker Lars, han ville gerne arbejde i en bank. Og jeg var sådan lidt misundelig, fordi jeg tænkte, gud, hvor må det være rart at vide, du er 14 år gammel, hvor må det være rart at vide, hvad du gerne vil lave. Aldrig vidste, hvad jeg ville. Ved til stadigvæk ikke rigtigt. Men jeg har altid vidst, hvad jeg ikke ville. Ja. Og jeg hader at kede mig, og jeg hader, når ting bliver for rutine, eller folk skal bestemme over, hvad jeg skal lave, eller hvor jeg skal gøre det henne, eller hvem jeg skal lave det sammen med. Ja. Jeg synes jo faktisk, det er et indgreb i ens menneskerettigheder, at skulle arbejde sammen med andre mennesker i dårligt indeklima, og du kan ikke lide dem der. Det synes jeg er forfærdeligt. Så jeg har egentlig altid let efter et sted, hvor jeg sådan kunne udfolde mig og bruge min skaberkraft, og jeg har super mange idéer og kan rigtig godt lide at hjælpe andre mennesker. Jeg har en uddannelse inden for biologi, og så er jeg kandidat i statskundskab. Fuldstændig ubrugelig uddannelse. Altså, den er virkelig til at lukke op og skide i. Ja. Det lyder skide godt på papiret, når man er kantskandpol, ikke? Ja. Så tænker folk, så er du super klog. Ja, jeg tænker, hvad fanden, du må være helt vildt. Ja, det lyder skide godt, ikke? Men det er i virkeligheden bare en uddannelse, hvor man lærer at sætte mange svære ord sammen efter hinanden. Okay. Men du kan ikke rigtig noget. Nej, man skal ikke stole på folk, der har en kandidat i statskundskab. Okay. Biologi er skide godt. Ja. Så lærer man sådan noget om, hvordan verden hænger sammen og bliver lidt ydmyg over for tidens gang. Ja. Så har jeg arbejdet inden for miljøpolitik, fordi det lød sådan ligesom om, det var da nok meget smart, og det var bare så kedeligt. Og så fandt jeg et opslag på vej ud af døren, da jeg faktisk havde sagt op. Og det er fordi, det er bare et skide god, altså virkelig god ting, hvis du er i tvivl om, hvad det er, du skal. Så det der med at kigge på, jamen jeg ved, jeg skal ikke det der. Mm. Og så er det faktisk meget bedre bare at forlade det. Og så have det der hvide stykke papir, fordi ellers så hænger man tit fast. Ja. Der er utrolig mange i min omgangskreds, som er havnet i et eller andet. De er alligevel ikke rigtig vilde, og så er de gået og tænkt, jamen det kommer nok senere. Ja. Det gør det bare ikke. Jeg har også hørt, at specielt altså jeres generation, der har man også en tilbøjelighed til, at man vælger en karriere ud fra det, som du får gode karakterer i. Mm. Men hvad nu, hvis du brænder for noget andet, hvor du bare, altså hvor det virkelig sucks, ikke? Og du har aldrig nogensinde fået en god karakter, og du synes bare, det er mega sjovt og mega spændende. Det er da bedre at være i det, og så udvikle på det, fordi altså, livet er mega langt. Nå, men jeg søgte en stilling på Instituttet for Fremtidsforskning, for jeg synes, det lød vildt godt. Jeg vidste ikke, hvad det var, men jeg tænkte, fremtidsforskere, det lyder fandme godt. Fik det ikke, men så tænkte jeg, det skal de jo ikke bestemme. Nej. Så jeg mødte faktisk bare op og sagde, at jeg var den nye praktikant. Så arbejdede jeg der i et par måneder, og så tænkte jeg, så må jeg bare gøre mig selv uundværlig. Tak, ja. Og så kom vores direktør derinde en dag og sagde, at han kunne ikke finde min kontrakt. Og så sagde han, det er, fordi jeg har ikke nogen, men jeg skal ikke lave en til dig. Og så var jeg der i 3 år og elskede det, fordi der havde jeg bare sådan, altså, lov til at snakke om alt, fordi fremtid, hvad fanden er det for noget? Ikke? Mm. Altså, jeg gik i gang med at læse rigtig mange bøger om, hvordan man lavede scenarier, og hvordan man lavede trendspotting, og der var ikke ret meget godt, så jeg tænkte, det må jeg sgu nok bare selv finde ud af. Så, så jeg har udviklet min egen metode, har lavet 2 virksomheder baseret på fremtidsforskning, rejser i hele verden, møder de mest spændende mennesker, altså også en masse røvhuller, møder, altså det der med at få lov til at snakke med folk om, hvorfor gør du det, du gør, altså, hvad er det for en fremtid, du forestiller dig? Ja. Og så har jeg fundet ud af, at alle mennesker er fremtidsforskere. Ja, og så har du skrevet en mega sej bog, der hedder Fremtidssans. Ja, fordi det er det med det, man har. Ja. Fremtidssans. Den er virkelig, virkelig god. Det er altså en kæmpe anbefaling. Altså i fremtiden, der er man bestået fra start. Ja. Men du behøver ikke at forstå noget for at gøre noget ved det. Nee. Det er ligesom, hvis du skal ud og bade, så behøver du ikke at forstå havet. Nee. Vel? Og forstå alle fisk. Eller behøver ikke at drikke hele havet. Nej, før du tager en svømmetur. Før du tager en svømmetur. Du går bare ud og svømmer, og nu ved jeg, at du godt kan lide at svømme. Ja. Laura, ikke? Ja. Jeg har faktisk brugt det der billede ret meget. Jeg kan godt huske, du nævnte det sidst. Ja, jeg tror, det er bedre det, at man kunne finde roen i det. Altså ligesom, hvis du kæmper mod havet, og det du ikke forstår, og du bliver bange for det, så trækker det dig ned. Så du har ikke lyst til at være i det. Ja. Og det er egentlig et skide godt billede på, hvordan fremtiden er. Det er, at hvis du er virkelig bange for det, og du kæmper imod det, og du trækker det ned, og du tænker, der er nok en haj, og det er der jo. Altså jeg synes faktisk, det er ret fantastisk, at når du går i vandet herude, så er du i den samme balje, som hajer og spækhugger. Ja, ja.
Det er da vildt, ikke? Det er så vildt. Men det kan også være enormt intimiderende og frygtindgydende. Altså når man stikker en finger i fremtiden, og så kan man mærke, at der er godt nok meget. Og så bliver man bange for det. Prøv at du skal ikke forstå en skid. Nej. Du skal ikke forstå noget. Så bare har lyst til at være i det. Præcis. Jeg har både læst og lyttet til din bog. Og der nævner du det her med at være futurist, som er en turist med fod i. Ja. Hvad vil det sige? Det er fordi, at typisk så sker det jo det der, ikke, når man skal sidde 13 beslutninger om et eller andet. Altså, hvor skal vi ind på ferie? Hvad for en uddannelse skal jeg vælge? Skal jeg være sammen med min kæreste eller sige op med ham? Skal jeg købe det der par bukser? Altså, så står man sådan og tænker, på den ene side, på den anden side. Ja. Så vil vi have sådan en engel og en dæmon siddende på skulderen, ikke? Hvor den ene siger alle de gode ting, og den anden siger alle de dårlige ting. Ikke? Hvis du tager den der uddannelse, jamen, så bliver det sådan og sådan, ikke? Og det bliver skide godt, og det bliver bare kørt ud af. Det er optimisten. Og så er der den anden, der siger, det kan du ikke finde ud af. Der er alligevel heller ikke rigtig nogen, der kan lide dig, og du vil så godt bare lægge til at dø. Men sammen skal de vel dø på et eller andet tidspunkt, bare for det overstået. Det er pessimisten. Og problemet det er, at hvis vi har de der to stemmer, altså det sker også på arbejdspladser, hvis man ser nyhederne, så sidder de også hele tiden. Journalister de kører i det der med, jamen, det kunne da være fantastisk, men alligevel også noget lort. Mm. Ikke? Altså hver eneste gang, jeg snakker med en journalist, og jeg siger for eksempel det her med, at noget jeg turnerer rigtig meget med for tiden, det er det her med opgøret med den lange arbejdsdag. Det der med at sidde på et kontor fra mandag til fredag, fra kl. 8 til kl. 16. Det er sjovt, hvem der har besluttet, at det skal være sådan. Ikke? Det er sådan ligesom at opbevare mennesker, ikke fordi det er mest praktisk. Men det dør jo nu. Men, og så, når man så snakker om, hvor fedt det egentlig kan blive, så kommer spørgsmålet bagefter. Det er du ikke bange for, er du ikke bekymret over, at samfundet knækker over, og så dør baby? Sådan lidt, nej, egentlig ikke. Så jeg tror, vi finder ud af det. Ja. Men det er ligesom om, at alt samtale stopper, når man kører optimisten og pessimisten. Altså, at du kender det sikkert også fra dine forældre. Hvis du kommer med drømmen om at sige, jeg kunne egentlig gerne godt tænke mig at blive kosmetolog, er det, kan man ikke få noget arbejde med. Mm. Det er meget bedre det der med at starte som en turist. Mm. Altså det der med at møde hinanden med et nysgerrigt nå. Kan vide, hvad det er? Mm. Hvis du kommer og siger til mig, jeg skal på ferie, så vil jeg jo ikke sige, jeg var engang på ferie. Mm. Jeg fik det gik galt. Ja. Gik ind på en restaurant. Skal ikke gå på restaurant. Mm. Det er dårligt. Ja, aldrig mere. Det vil jeg jo ikke gøre, vel? Altså hvis vi kører til Barcelona, vi kommer ned til et tysk motorvejstoilet, og jeg har ikke fået euro med, så vil du jo ikke sige, nå, så skal jeg godt køre hjem. Nej. Nu er det helt ødelagt. Dårlig planlægning. Ja. Præcis, så vil vi finde ud af det. Ja. Så vil sige, nu er vi her. Under de her omstændigheder, hvad gør vi så? Mm. Vi kunne tisse i en busk, ikke? Vi kunne gå ind og købe noget, så vi får nogle penge, vi kunne kravle under. Og det er futuristen. Mm. Der kommer fut i turisten. Ikke? Så siger vi, kører hele tiden rundt med det der, nå. Kan jeg vide, hvad det er? Og det med, at hvis du går ud i dit liv på den måde, ikke? Altså der, hver gang du kan høre, nu kommer den her stemme af, og det går nok også galt, ikke? Bare sig, nå, kan vide, hvad det er. Det der, jeg har aldrig set før. Brug det samme, hvis dine forældre, de også kommer og siger, ej, det er skidt, så har du prøvet det, mor? Har du smagt på det? Yeah. Ikke? Har du smagt på det én gang? Var det ikke dig, der sagde til mig, at jeg skulle smage på det der fucking broccoli 10 gange, før jeg kunne lide det, ikke? Så kunne det måske også godt være, at du skulle prøve det der 10 gange, før du kunne udtale dig om det. Ja, og grunden til, at du bruger det her turist, det er jo, altså tænker jeg, fordi når man er turist, og man kommer til et nyt sted og sådan noget, der er jo ret meget besvær forbundet med at rejse. Altså, ja, så det er jo det der med, at vi er meget mere nysgerrige, fordi vi har brugt penge, og vi har brugt tid, og vi har pakket en kuffert, og vi har skrevet os op til en rejseforsikring, og vi har brugt penge på at flyve og dulut og sådan noget. Ikke? Men det gider man godt, fordi vi har en forventning om, at det bliver spændende. Og det er jo et magisk ord også at sige, at jeg havde en forventning om, at det blev spændende. Ja. Jeg havde en forventning om, at det blev spændende. Det er der, hvor du bruger din fremtidssans til at forudse fremtiden. Mm-hmm. Jeg tror på, at det her det vil ske. Ja. Altså fremtidssans er tro, se og mærke. Mm-hmm. Jeg tror på, at når vi to tager afsted, så kan vi conquer the world. Det bliver pissegodt, ikke? Mm-hmm. Selvfølgelig forventer vi også, at noget kan gå galt. Ja. Derfor så har vi fået mobiltelefon med og 1000 kroner i lommepenge mor og far, ikke? Fordi så må vi bruge dem til at tjekke ind på et hotel, eller whatever, ikke? Jo. Fordi vi ved godt, et eller andet kan gå galt, ikke? Man kan også få en betændelse i sin store tå, ikke? Hvad gør vi så under de der omstændigheder? Og det er sådan, livet er. Det er, at vi, også fordi der sker så meget nyt, som folk ikke har set før, og ikke ved en skid om. Mm. Lige nu er det august 2021. Folk er kommet ud af corona og skal i gang igen. Og jeg har virkelig haft det sådan de sidste 14 dage. Jeg forstår ingenting. Jeg ved ikke noget som helst. Altså, når folk spørger, om jeg kommer ud og holder et foredrag, så er det bare sådan, ja, det kan jeg godt, men jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke om. Nej. Det må jeg finde ud af undervejs. Og hvis jeg var i det der pessimist-optimist-mode, så ville jeg jo ikke kunne fungere. Fordi så ville jeg tænke, jamen, der er jo ingen, der har brug for sådan en til mig. Altså, der er ikke nogen, der har brug for en eller anden. Du ved, jeg er næsten 50, kan ikke noget, ved ikke noget, kan ikke finde en skid. Men jeg ved bare, min fremtidssand siger mig, at det er fordi, sådan har alle andre det også. Ja. Altså, at alle andre lige nu går også rundt og tænker, jamen spillereglerne er bare lavet totalt om, og jeg forstår ikke noget. Så når jeg er den, der tør at komme ud og adressere det, og sige, hej, det er ligesom mig, så sidder alle mennesker, de sidder ude og tænker, ja, det har jeg fandme. Prøv at tænk en kæmpe gave, du har,
at du er født ind i en tid, hvor spillereglerne ændrer sig. Hvor det, der bliver brug for... Prøv at se, Laura. Prøv at se. Oh, ja, total kuldegyser op ad armene. Ej, nu gør jeg også. Ja, det er fremtidssansen, der slår ud. Ikke? At det her med, det, der er brug for nu, det er visionsevne og skaberkraft og fællesskab. Altså det, at du har lyst til at kigge ind i dit liv og din uddannelse på samme måde, som du kigger på en ferie. Mm. Fordi grunden til, at ferie er så fucking fedt, det er, fordi vi bruger vores visionsevne og vores skaberkraft. Det er ikke, fordi vi har fri. Nej. Det er, fordi at vi har det helt rigtige mindset. Ja. Når vi så kigger over på arbejde og uddannelse, så er det, som om det hele lukker ned og bliver dødens pølse. Ja. Men det er, fordi der står en hær af udsuttede voksne mennesker, som har glemt, hvad visionsevne og skaberkraft er. Og som er stuck in fuck, som vi kaldte det sidst. Ja, det her med, at man egentlig har det hele, men du mangler noget, men du tør ikke gå hen til det, som du godt ved, at jeg burde. Altså det der, som min sjæl kalder på. Ja. Så skal jeg til at lave et kæmpe opgør med alt det, jeg har investeret i. Og det overgår jeg ikke. Jeg skal lige vel også på pension lige om lidt, ikke? Jo. Ja tak, der kan du så sidde i 35 år. Mm. Altså at der er en voksen generation lige nu, som bare er træls. Ja. Altså, og som har skabt alle problemerne, og som endda våger så at sige, at nu ligger vi jo op til, at det tager du så. Ja. Ikke? Nu har vi brændt kloden af, og du ved, fodret svin med sojabønner, dyrket ned fra Sydamerika, lavet et investeringssystem, som er helvede til, men det er jo det, den næste generation skal løse. Ja, værsgo at rydde op. Ikke? Samtidig med, at vi så taler mega meget ned og siger, hvis ikke du har fået en god karakter, så bliver du heller ikke til noget. Ja, ej, det er meget forfriskende at høre et voksen menneske snakke om det her. Fordi jeg jo også i rigtig mange steder i mit liv har været sådan, jeg føler lidt, jeg er ude for fællesskabet. Og så mig også altid siger, når jeg siger til hende, jeg føler ikke, at jeg passer ind, så hun sådan lidt, det gør du heller ikke. Ja. Så lad være at prøve. Og det er så godt ikke at passe ind. Ja. Jamen det er så godt ikke at passe ind, fordi at det, som, det der kommer frem nu som mennesker, og det er faktisk i alle generationer, det er det, der hedder multipassionister. Mm. Multipassionister, det er mennesker, som egentlig er optaget af mange ting. Det er, man egentlig faktisk også kan være dygtig til mange ting. Mm. Hvis du lige nu sidder og tænker, kunne godt lave sådan en lille liste, ikke? Så man godt lige skrive, hvad er egentlig god til. Og så prøv at tage det hele med. Ikke? Det der med, at du siger, at er faktisk ret god til at gå. Mm. Ja, jeg er også god til at cykle. Faktisk også god. Der er måske nogen, der kan spille guitar, eller ride på en hest, eller spille fodbold, eller få en baby til at holde op med at græde. Mm. Ikke? Eller har været spejder, eller kan tænde ild med tændstikker. Og sådan noget, ikke? Hvis man sådan sidder og tænker, at der er faktisk ret mange ting, som jeg er god til, jeg lægger bare ikke rigtig mærke til det. Yeah. Og det med sådan at kunne sætte af på det der med at mestre noget. Ikke? Det her med både at have visionsevnen og skaberkraften til at få det greb ind i virkeligheden. I stedet for at tænke på det der, som du siger, ikke, med, at man, jeg passer aldrig igen, og sådan modulige undermåler. Nej, du er faktisk mega god til rigtig mange ting. Yeah. Men samfundet vil gerne have, at du passer ned i en boks. Ikke? Du skal sidde i en kasse. Yeah. Det er nemmest. Det er nemmest. For andre at forstå. Ja, og det var det jo også en gang. Mm. Så vi behøver heller ikke at have... Tidt så har man sådan en skyllepose på, når man sidder og kigger på, hvad er det også for et samfund, vi har skabt? Vi har bare skabt det samfund, der har bragt os her til, hvor vi er i dag. Præcis. Altså da man flyttede fra land til by, der lavede man jo en kæmpe omskoling af folk til at få dem ind på arbejdsmarkedet. Bare sådan noget med at få dem til at møde ind til tiden. Ja. Det var vildt svært. HR, det er sådan human resource, det er dem, der sørger for personale på en arbejdsplads. Mm. En del af HR's opgave i starten, det var at fortælle folk, at man ikke måtte have sex på arbejde. Okay. For det havde man jo ude på landet. Ja. Det er ikke sådan, hey, skal bolle? Ja. Og så gjorde folk det ude på landet, og så når de så gjorde det, var op ad en varm maskine, så vent til du kommer hjem. Ja. Så der var rigtig meget af det der med arbejde, fritid. Det skulle man lære. Det var der jo ikke ude på landet. Der rendte folk jo bare rundt i sådan en mismask. Nu har du fri, nu har du arbejde. Og så når man gik på pension i gamle dage, der fik man jo et guldur, når man gik på pension. Sådan rent symbolsk med, at du fik tiden tilbage. Så vi har bare vendet os til det her med at tjekke ind, tjekke ud, fritid, ferie, industrisamfund. Og hele skolesystemet og institutionen med små børn i vuggestuer er primært lavet til opbevaring. Mm. Altså det er primært lavet til, at så var der et sted, hvor ungerne så ikke rendte ud på motorvejen, når mor og far var på arbejde. Og så det andet del, det er jo så, at man skal dannes til at være gode samfundsborgere. Mm. Altså du skal være et demokratisk dannet menneske, som kan lære nogle ting, så du kan være en lille pølse i samfundets cocktailfabrik. Ja. Ligesom det der med, at man godt ved, der ligger et pres på, at jeg er ikke god nok, før jeg er kommet hertil, så jeg kan passe ind i produktionsapparatet. Ja. Og sådan var det jo engang. Altså. Det er jo igen det der, man kan sige, at det passede jo fint til vores... Altså, det bliver så dine bedsteforældre, ikke? Og mine forældre, og mine bedsteforældre, ikke? Jo. Og det er jo derfor, der er så mange, der har den der sult også efter, der skal være et job til mig. Fordi hvis ikke der er et job, et arbejde, så ved jeg ikke, hvem jeg er. Mm-hmm. Og det er bare det, der rykker hele gulvtæppet væk nu. Hvor man i stedet for, så skal vi til at vende os til, du er god nok, som du er. Mm. Du er bestået som menneske den dag, du blev født. Jeg kommer lige fra en samtale hernede med en af mine
gamle veninder, som er, har arbejdet som topchef i pensionsbranchen. Hun har skrevet en ny bog, hvor en af pointerne blandt andet er, at alle børn, der bliver født fra nu af, de skal have 1 million sat ind på deres pensionsopsparing, når de bliver født. Nu får jeg kuldegys igen. Ja. For hvorfor få den til sidst? Ja. Hvorfor ikke i stedet for at sige, at du er så værdifuld som menneske, at vi bonger lige 1 million ind på din konto? Du skal ikke hæve den, vel? Men du kan bruge den til 3 gange i løbet af dit liv og holde en pause. Ja. I stedet for at gå på pension til sidst. Ja, fordi det var også noget, jeg har tænkt meget over, at jeg har læst, at du skriver det her med. Det der med at gå på pension først, når vi er fuldstændig udkørte og gamle og grå, og arbejdsmarkedet synes vi er for gamle, men rent faktisk gør det ikke bare én gang, men flere gange, ja. Og måske også i en tidlig alder. Ja. Det har virkelig fået mit hoved til at tænke meget, og jeg har jo faktisk taget en beslutning om at daffe til udlandet, uden rigtig at vide, hvornår jeg kommer hjem igen, fordi jeg er sådan lidt... Det vil jeg godt prøve. Ja, hvorfor ikke? Ja. Ja. Så hvad betyder det for dig, det her med at gå på pension flere gange? Hvorfor er det en god idé at gøre tidligt? Allerede i min alder, ja. Eventuelt. Fordi hvis ikke du gør det tidligt, får du ikke nogen. Nej. Ja. Altså pensionen er lavet som en lille, kan man sige, som den der lille gave til sidst, der kommer efter et langt hårdt arbejdsliv. Den er beregnet til, at du skal sidde der i sådan et eller andet sted mellem 3 måneder og 3 år. Mm. Så skal du faktisk helst lægge dig til at dø, fordi ellers er der ikke... penge nok, ja, så til det. Penge. Nej. Ja. Så derfor har man jo også det her med, at du vil rigtig gerne have folk sparet op til, ja. Pension. Men i dag sidder folk jo på pension i 15 år, ikke? Og det der alder skubber sig hele tiden. Så du, Laura, hvis du bliver ved med at leve sådan, som du gør nu, så kommer du til at dø, når du bliver måske 100-120 år gammel. Ja. Så hvis du går på pension som 67-årig. Ja. Det er sådan cirka, altså det er jo over en tredjedel af dit liv, du, ja. Risikerer at sidde på pension. Og det ved folk jo godt i dag. Så der findes jo blandt andet den her globale bevægelse, der hedder FIRE, som står for Financial Independent Retire Early. Og der spekulerer man så i ligesom at knalde rigtig mange arbejdstimer af tidligt i sit liv, spare op, køre sit forbrug i seng, eller i seng, i bund, sådan at du kan holde fri resten af dit liv. Mm. Og det er jo en måde at gøre det på. Hvorfor skal arbejde være det der træls noget? Mm. Altså hvorfor er arbejde ikke der, hvor vi skaber værdi for hinanden? Præcis. Jeg tror, at frivilligt arbejde vil der komme lige så meget økonomi og status i, som alt muligt andet arbejde. Mm. Jeg tror, at det at ville være en god mor for sine børn, eller det at være en søn, der vil passe sin egen far, fordi han er blevet dement, der skaber du enormt meget værdi for samfundet. Hvorfor er det ikke lige så fint at gøre, som, ja. At være bankdirektør? Jeg kender fandme mange bankdirektører, der skaber meget minusværdi i samfundet. Altså jeg tror, at hele det der status, der er i dag i at arbejde meget, og have et fint arbejde med mange slips, det tror jeg, det dør nu. Ja, altså det tror jeg slet ikke er i din generation. Nej, jeg håber det virkelig. Jeg føler også, at min generation er blevet ret gode til at tale om det her med, at bare, altså det med at være stresset, og jeg har slet ikke sovet, og nu drikker jeg dobbelt espresso, fordi ellers kan jeg ikke komme igennem min dag, fordi jeg har bare så travlt. Det er som om, at jeg føler, at vi er begyndt at fange, at det er ikke sejt. Nej. Men det synes jeg faktisk, det var for et par år siden, ja. Og jeg kan også godt mærke, at jeg egentlig også selv, altså jeg godt tager mig i, at være sådan, Laura, det er ikke cool, at du har travlt. Du skal slappe af, og du skal, ja. Tanke op, inden det går helt galt, fordi det skal, folk må ikke blive farvet af, at du er kun noget værd, hvis du bare har så mange planer, at du slet ikke har tid til at sove. Og det er der, du godt må tænke om dig selv, ej, hvor jeg er dygtig. Ja. Det med at tænke, at jeg så tidligt i mit liv faktisk har forhøstet den erfaring, det, ja. Skal være meget godt gået, ikke? Jo. Vores forløb her, det hedder at springe ud i livet. Så hvad betyder det for dig? Hvad tænker du på? Hvad er at springe ud i livet? Det er at være lidt spontan. Ja. Igen, fremtidssans, se, mærke, tro. Mm-hmm. Det er som, at du skal forestille, at du har 3 hjerner. Og når du kan se noget, mærke noget og tro på noget, og du, ligesom med ferie, ikke? Det er tit det der med, at jeg kan se det. Vi har lavet en masse billeder inde i vores hoveder, og sådan, jeg har det der sug, ikke? Hvor jeg tænker, ej, jeg glæder mig, ja. Mig så meget. Ja. Ikke? Og så tror jeg også på det, og det vil sige, så rykker jeg. Mm. Når vi er der, hvis man har den der alignment, så vil sige, så skal du bare go for it og trille med den. Men du kan komme ud og synke med den her, ikke? Sådan at der er noget, som jeg tror på, man kan ikke se det, og kan heller ikke mærke det, men jeg tror på det. Altså for eksempel tror jeg jo på, at mennesker er gode mennesker. Mm. Tror jeg jo på, ikke? Yeah. Hvis jeg kigger ud af vinduet, så kan jeg godt finde tusindvis af eksempler, hvor jeg vil sige, maybe not. Yeah. Vi er jo ved med at insistere på, yeah. det, ikke? Ligesom kærlighed bliver du også ved med at insistere på. Og det vil sige, at når du springer ud i det, så skal du jo kæmpe for det, du tror på. Mm. Men du må også godt have de samtaler om, hvad er det så egentlig, du tror på, ikke? Yeah. Altså tror jeg egentlig på, at du ved, at mit forhold til min kæreste holder. Og så man sådan lidt, jeg tror sgu lige, det ikke rigtigt på. Altså jeg havde engang en kæreste, hvor jeg tænkte, at den primære årsag til, at vi var sammen, det var, fordi jeg orkede simpelthen ikke, at vi skulle til at dele alle tingene. Nej. Men jeg vidste det jo godt. Ja. Ikke? Og det er det der med, at tit så ved vi det godt inderst inde. Jeg tror, det er sundt for os at være sådan snags mere spontane. Mm. Og det der med at øve sig hele tiden i at eksperimentere. Øve sig i at give slip. Jeg kender også mennesker, som flytter rigtig meget. Og jeg kan godt blive lidt misundelig på dem, fordi jeg kan se, at de har sådan frihed i det med, at de ikke er bundet af deres ting.
Altså de hele tiden får ryddet op i det. Ja. Og det der med, at tingene de flytter rundt, hvor jeg er sgu lidt en folkepensionist, og det er en går. Og så synes jeg bare også, at det handler om, at ikke at tænke for meget. Ja. For de siger tit til mig, at de synes, jeg er modig. Ja. Og så siger jeg, at det er jeg ikke. Jeg har bare ikke nogen realitetssans. Altså, jeg tænker vitterligt ikke ret meget over, hvad der går galt. Og men jeg, det er jo også en egenskab, altså, ja. At kunne det. Ja, og jeg tror også, at det er fordi, hvis du tænker på din hjerne ligesom en have, ja. Det her med, at det der kommer ukrudt op, mm-hmm. og så skal du huske lige at luge det. Mm-hmm. Så jeg kender jo godt det der med, at der kan komme sådan tanker op, der siger, at det der det går galt, ikke? Fordi når så ud med den, ja. Så har jeg sådan en power track, jeg sætter på ja. Inde i mit hoved. Jeg får simpelthen ikke at begrænse dig selv, fordi man, ja. Man, hvis man overtænker meget, og man tænker, det her det går helt sikkert galt, og det værste, der kan ske, da jeg fejler, så er der jo virkelig mange ting, man ikke får sprunget ud i. Ja, ja. Ja. Og så går man glip af ting. Præcis. Og det tror jeg, det bliver en vane. Mm-hmm. Det er noget skidt, det der ikke med, hvis man hele tiden sidder og lytter til det. Igen, pessimisten ja. Inde i sit hoved. Ja. Eller, og den der optimisten kan også være træls, fordi den kan male sådan et kæmpe billede, som man slet ikke føler, man kan leve op til. Ja. Inde i sig selv, ikke? Så man aldrig rigtig bliver glad ja. Og aldrig rigtig når i mål. Når vi så har sprunget ud i livet, ja. Så kan man jo ikke bare kan, og jeg har ikke engang lyst til at bruge ordet, hvis vi så fejler, jeg vil hellere bruge ordet, når vi fejler, ja. Fordi hellere bare se det i øjnene, så det ikke bider os i røven. Ja, ikke? Lige præcis. Hvordan kan man ligesom lære at ture fejle noget mere? Jeg tror, hvis man kigger på igen et eller andet sted i dit liv, hvor du er god til noget, ja. Ikke? Hvor der er et eller andet, du mestrer. Du tænker igen, havbad. Mm. Det er du faktisk ret god til. Ja. Så ser ud som om du er rigtig god til det. Ja, tak. Var du det første gang? Nej, overhovedet ikke. Nej, hvad skete der? Hvad er forskellen på nu og første gang? Det første, jeg tænker på, er klart, at jeg ikke rigtig sådan troede på, at jeg kunne. Jeg var sådan, jeg ved, det bliver koldt, jeg ved, jeg skal hurtigt ned, og jeg ved, jeg skal hurtigt op. Ja. Så jeg nød det jo ikke. Ja. Altså, fordi jeg vidste sådan, jeg har ikke prøvet det her før, det bliver helt sikkert ikke særlig godt. Så det var klart mit mindset, ja. Først og fremmest, ikke? Og så var det jo også, fordi man skal jo, altså, man skal jo vende sig til det, ikke? Jo. Jeg har også sagt det til forældre, der skal hjælpe deres børn med at træffe uddannelsesvalg. Fordi der er nogle forældre, de synes, det er pisse irriterende, hvis deres børn de kommer den ene dag, du ved. Jeg skal være motorcykelfabrikant, ikke? Yes. Og dagen efter, jeg vil være politiker, ikke? Ja. Og dagen efter, jeg vil starte min egen virksomhed, og nu ja. Vil jeg være dameforsøger. Og så synes de det der med, at det virker som om, du væver rundt. Prøv at høre, det er jo bare en måde at orientere dig i verden. Så ja. I stedet for igen at være pessimist og optimist, så bare sige, nå, lav en stor opslagstavle, og få dit barn til at gå hen og skrive med en post-it note, du ved, pilot. Og så sætte den op, ikke? Mm. Okay, så tager vi den næste, ikke? Let den jo, så. Jo, man kan jo altid tage den ned. Ja, ja, du kan flytte rundt på dem, ikke? Ja. Og så kan du sige, måske du ikke, måske, altså det er godt at starte med balletdanser, og så pilot senere, mm. Men i stedet for at sige, det kan man ikke. Man kan ikke både være pilot og balletdanser, det ved jeg sgu da ikke, det kan man da måske godt. Mm. Måske det er en glimrende arbejdskombi. Ja. Det er noget, vi er dygtige til mange ting gennem sin tilværelse. Ja. Jeg synes faktisk, det er fint. Jeg tror, det er, hvis det er din proces mm. for at hvile stærkere i din egen valg, mm. så tror jeg, det er fint. Mm. Jeg arbejder også som YouTuber og Instagram, og jeg er meget sådan offentlig, når det gælder både privatbeskeder, kommentarer ja. Og ting og sager. Men jeg tænker, at alle har prøvet, om det så er i virkeligheden eller på nettet, at få en eller anden dårlig kommentar. Jo. Så man på en eller anden mærkelig måde altid ja. Husker, og man glemmer de der sætter sig fast. Ja. Hvad fanden går det ud på? Altså, jeg er det værste eksempel på velfærdssamfundets white trash. Ja. Ja. Jeg skal også brændes og sættes og i fængsel ja. For mine udtalelser. Jeg skal helst bare tie stille, fordi jeg er dum at høre på. Klart. Ja. Apropos det der med fremtidssans derovre, ikke, så har vi jo sådan kortlagt, hvad det er for nogle dæmoner, der er efter os i spillet. Og den, der typisk er på færre her, det er bolletrollen mm. og mørkemanden. Mm. Og der er, når man skal i gang med sin fremtid, det er ikke, når man gerne vil skabe et eller andet, så er der en bro, man skal hen over. På den bro, der møder man tabutrollen. Mm. Tabutrollen er din værste frygt. Ja. Det er trendens onde fætter. Ikke? Når du har set fremtiden, og du tænker, det der vil jeg gerne, så bliver du altid konfronteret med noget, hvor du står og tænker, det går sgu galt. Ikke? Jo. Det er fordi, der er noget på spil. Ja. Det betyder rent faktisk noget for dig. Og så bliver man også bange. Det der med at kunne konfrontere sin angst, og så sige, er det egentlig okay? Altså, rigtig mange mennesker, når jeg spørger dem om det der, ikke, hvad er du egentlig allermest bange for? Så er vi bange for at blive skubbet ud af fællesskabet. Vi er bange for, at vi ikke er gode nok. Vi er bange for, at der ikke er brug for os. Der er faktisk nogen, der også er bange for, at de er for kloge. Okay. Det er med, nogen er bange for, at de er for dumme, og nogen ja. Er bange for, at de er for kloge. Ja. Så er der nogen, der er bange for klovene, og hajer, og edderkopper. Altså, der er så mange ting, man kan være bange for. Så det er egentlig ikke så meget, hvad du er bange for. Mm. Det er mere bare det, du er bange. Mm. Og når du så er bange, hvad gør du så? Og jeg har sådan et princip, som er, at jeg må ikke undlade at gøre noget, bare fordi jeg er bange. Mm. Det er ikke det samme, som jeg skal gøre det, fordi jeg er pis bange for at hoppe i faldskærm. Mm. Men jeg har heller ikke lyst til det. Ja. Så jeg behøver ikke at gøre det. Nej. Du behøver ikke at konfrontere den der frygt, hvis du godt kan mærke, at det giver mig alligevel ikke rigtig noget. Ja. Jeg kan være super bange for at skulle holde foredrag.
Men det må ikke, det må ikke være undskyldning for, at jeg ikke gør det, for jeg vil rigtig gerne. Ja. Der er 7 dæmoner og en tabutrol. Forskellen på de to, det er, at tabutrollen taler sandt. Ja. Så hvis nu tabutrollen siger til dig, at du er sådan en YouTuber, ikke? Og der er nogen, der ikke vil kunne lide dig, uanset hvad du gør, så er nogen, der synes, du er mega dum at høre på. Ja. Jamen, det er rigtigt. Ja. Ikke? Kan du leve med det? Ja. Ja, det kan jeg egentlig gøre. Ja, så er det sådan, det er. Men så kan det sætte sig. Ikke? Det kan sætte sig ind i hovedet, men det er en anden dæmon. Det er enten, som jeg siger, bolletrollen eller mørkemanden. Ja. Det dæmonerne vil, det er, at de vil lede dig på afveje. Fordi når du begynder at leve dit eget liv med din egen historie, din egen skaberkraft, når du har sjælen med i det, som du gør, når du vokser som menneske, når du lever det liv, du gerne vil, som du synes er spændende med dem, som du omgiver dig med, så vil det jo ikke være sjovt, hvis ikke der var nogen forstyrrelser. Ikke? Altså, nej. Hvis det bare var honky-dory. Det er det, som at tage på ferie, det hele kører. Ja. Det eneste spændende, der skete, det var, at der var blåbær i pandekagerne om torsdagen. Det er der jo ingen, der gider læse om. Så har man ikke så mange sjove historier. Det kan du fandme ikke fortælle historier om på Instagram, nej, vel? Nej. Altså, det er der jo ikke nogen, der gider. Hvis man kan se igen på livet som et spil, og det er meningen, at du skal fuck det op. Det er meningen, du skal lave fejl, fordi det er det, der er det sjove. Ja. Det er der, hvor du lærer noget. Det er der, hvor du kommer til at sidde om et år og sige, nu skal I høre en god historie. Ja. Det der er jo ligesom at være i krig, og så have fået nogle hak. Det der ikke med, at der er nogen, du faktisk blevet skudt på. Jeg har sådan et skudsår her, men jeg klarede det. Ja, gjorde det igen. Ja. Min mand, han spillede rugby på landsholdet, og det er sådan en sportsgren, hvor man bliver utrolig mudret til, når det regner med blå mærker over det hele og blodet. Og det var simpelthen så sjovt at være ude og se dem spille, når det havde været regnvejr, fordi så står hele holdet, undtagen to, og ligner så nogen, der har været igennem Mordors flammer, i Ringenes Herre. Ja. Og så er der 2, som ikke har været i spil, fordi at deres position bare ikke er blevet spillet, så de er helt hvide og ligner sådan nogle Ariel-reklamer. Ja. Og det var totalt til grin, ikke? Ja. De stod også selv sådan, det var en træls, måske man bare skulle rulle sig lidt i mudderen, ikke? Ja, præcis, ja. Så sige det. Og det der med at stå med noget, når du står i det, er det jo ikke sjovt. Mm-hmm. Altså vi plejer i min Bix at sige, at det er de slag, du ikke ser komme, der gør allermest ondt. Ja. Så hvis du sidder der og scroller igennem feedet, ikke? Og så ser du en, der skriver noget rigtig ledet, det er jo ligesom at få en mavepumper. Og så sidder man bare, du var ikke til noget, jeg kan lige så godt bare lægge mig til at dø. For mig tager det 24-48 timer, før jeg har det ude af kroppen. Men hvorfor er det, er så lang tid? Og er det godt, at det tager så lang tid? Ja, jeg tror, det er i virkeligheden, fordi du ikke er ligeglad. Ja. Ikke? Og det der er jo sådan nogle følelser, man kan gå i, som typisk er skam og vrede og kedattighed. Altså, ikke? Så der er typisk nogen, hvis der sådan noget sker, ikke? Så bliver du vred. Du skal kraftedme. Ja. Men så kommer bolletrollen. Ja. Ikke? Og bolletrollen er ligesom sådan en lille humpetrol, der står og humper op af dit ben. Så hvis du nu gik i clinch med sådan en person, der havde skrevet noget, så vil du lige pludselig have brugt en time på at sidde og forklare dig. Og du kan sådan på en eller anden måde kan du godt mærke, at du bliver drænet for energi, men den person, der sidder i den anden, er sådan lidt orgasmeagtig, ikke? Ja. Altså er lidt op sådan, står bare og kører op af dit knæ. Ja. Og det er sådan lidt ubehageligt, ikke? Jo. Men du kan bare mærke, at du har givet rigtig meget energi til den person, der sikkert sidder derhjemme og tænker, det var fandme rart, ikke? Jo. Det er sgu dejligt, at Laura, hun lige gik bananas på mig. Ja, for det er jo egentlig det, de godt vil opnå. Og 80% af vores tanker er jo bare per automatik negative, så vi bliver jo fodret med det. Det er også derfor, jeg tænker, at vi synes, at reality-tv og sladder og drama og sådan noget er super spændende. Fordi det er sådan, det er det. Fodrer den der del. Jeg hørte Deepak Chopra på et tidspunkt, som er sådan en meget kendt amerikansk spirituel læge. Ja. Og han sagde, at han havde opskriften på at være ligeglad med negative kommentarer. Mm. Og det er, at du skal være ligeglad med positive kommentarer. Ja, okay. Det tænker jeg nemlig tit på, når jeg får den der, ikke? Den der hugger der. Ikke? Og det tager 24-48 timer. Ja. Hvor jeg går rundt og er sådan lidt, Men så har jeg lov til at drikke et glas rødvin. Jeg har lov til at spise pomfritter med ekstra mayonnaise. Ja. Jeg har lov til at ringe til ham, jeg har virksomhed sammen med, og sige, må jeg godt få lov at brokke af? Og så siger han, det gør du bare. Det gør du bare. Eller jeg kan gå hen til min mand, og så siger jeg, må jeg godt lige sige, at der er nogen, der er dumme? Og så får jeg bare lov til at sige, de er så dumme. Og så siger han også, ej, var de dumme. Ja. Så dumme. Det er måske meget godt at have sådan en, må jeg lige brokke mig, buddy? Må jeg godt lige brokke, ja. Du er min brokke mig, buddy. Ja. Det er det nye. Jo. Så kan jeg ligesom få det helt ud til dig, og ikke gå og farve mennesker på min vej, fordi jeg brænder ind med et eller andet, og så smitter man bare med sin dårlige energi. Vi siger også, du ved sådan, hvis jeg nu sagde, du ved, Laura, hvordan har du det med den der person, der sagde det der til dig? Ja. Hvordan har du det med det? Skal jeg svare? Ja. Man bliver jo bare en lille smule ked af det, og man bliver irriteret, fordi jeg tror, det, jeg bliver mest irriteret over, det er folks behov for at fortælle mig det. Så hvad synes du egentlig virkelig om den der person? Hvis du nu får lov til at sige det. Jeg har jo lyst til at sige, get a life. Altså, sig det til dine venner. Lad være at skrive det. Lad være at bruge tid på det. Nogle gange har jeg også lyst til at give bare et kram. Fordi jeg er sådan, ej, hvor er det synd for dig, at du har så lidt at tage dig til.
Hvor er det synd for dig, at du har så lidt at tage dig til dit fucking røv. Dit billede af dig selv er sikkert, at jeg vil gerne være harmonisk og fuld af kærlighed og omsorg. Mm. Men det, der trigger ind i dig, det er jo også den der med, at jeg har fandme lyst til at bare tage ud og smadre din bil med remoulade. Og det får lov at få dig op af kælderen. Det er så dejligt. Mm. Abraham Lincoln, som var præsident i USA, da han døde, der fandt man en skuffe med breve, han havde skrevet. Som sådan nogen. Ja. Nå, sådan om andre. Ja, så han havde, ligesom siddet, han havde sådan, og han havde ikke nogen, den der havde han ikke vel. Nej. Det var i gamle dage, så han havde MacBook Pro. Fjerpinden, ikke? Og så havde han bare skrevet, du ved, jeg synes, at ham generalen er kraftet med til at lukke op og skide i, og hans børn skulle sprættes op og fyldes med ærter og og så puttede ned i en skuff. Ej, det er sjovt. Er det ikke sjovt? Jo. Jeg tænker også lidt, at hvis det er, at man går sin egne veje, og man tør at være sig selv, og man måske i virkeligheden vil gøre noget nyt eller anderledes, så skal man måske også bare finde sig lidt i at blive misforstået. Ja, det skal du. Kan du leve med, at der kan ske dårlige ting, hvis du, hvis du vælger din egen historie? Ja. Og det tror jeg virkelig, man skal kunne se sig selv i øjnene og så sige, ja, det kan jeg godt. Ja. Men det kan man bare ikke, hvis ikke man har et fællesskab. Nej. Men vi siger jo også, at der ikke er nogen, der får succes alene i fremtiden. Jeg vil være ret sikker på, at det, der har fået dig igennem, apropos det der, vi snakkede om, ikke med at man fejler sig ind i det, ikke? Altså noget af det skal du selv gøre. Du skal selv gå i havet, ikke? Som du selv skal gå ud og tisse, altså, det kan jeg ikke gøre for dig. Nej, det kan du ikke gøre for mig. Men jeg kan stå og hætte på dig. Mm. Jeg kan stå med et varmt håndklæde. Ikke? Jeg kan fortælle dig, der har jeg også været. Jeg kan sige, ej, hvor er det bare godt gået det her. Og det er jo det, vi gør med små børn, der skal lære at cykle og lære at gå. Altså, det står vi sgu da heller ikke med første gang, de falder og siger, at du skulle måske bare blive liggende dit fede skvæt. Ja. Det gør vi jo ikke, vel? Nej. Vi siger jo, ej, nej, og nej, og se, og nej, se, hvad han kan. Og du det cyklede fantastisk. Lidt. Du kunne lidt, du kunne lidt. Du stod du ikke og holdt mig. Nej, det gjorde jeg ikke. Og hvor er den blevet af? Ja. Hvorfor tror vi, at folk er gode til noget, lige hvor de startede? Mm. Altså, hvis jeg vil bestige Mount Everest, så starter jeg sgu da ikke med det samme. Så vel, hej, nu går jeg. Det ville jo være en katastrofe. Mm. Altså, så ville jeg også starte med at gå små ture og få vabler og gå forkert og far vild. Og apropos det der med at fejle, ikke? Hvis man sådan forestiller sig, at man skal over en flod, og der ligger de der store åkander på, og nogle af de der åkander, det er sådan nogle tallerkener, som du kan gå på, ligesom sten, så du ikke bliver våd. Men nogle af dem er ikke. Ja, så nogle af dem falder du fuldstændig ned. Nogle er sådan nogle, hvor du bare falder igennem, og så hopper du. Altså sådan er vejen ind i fremtiden, men du ved ikke, hvad for nogen af dem, der er til at gå på, og hvad for nogen, som man plopper i havet på. Du vil vide det, når du kommer over på den anden side. Ja. Så kan du stå og sige, den og den. Så andre behøver ikke at lave de samme fejl, som du har gjort. Præcis. Men nogen skal gå først. Ja. Det er ikke det værste i hele verden at falde i vandet, vel? Nej, det er det ikke. Man kan blive tør igen. Det kan man. Jeg har læst inde på din hjemmeside, at du drømmer mega meget om at vinde en Nobels fredspris, inden du dør. Jeg tænker bare, hold da op, du har godt nok meget mod. At sådan, jeg tænker, ej, hvor er det sejt, at du bare tør sådan at sige det højt og drømme så stort. Ja. Var det grænseoverskridende for dig at skrive det? Eller? Jo, det var det. Ja. Men det har også noget at gøre med, at jeg gjorde det på det tidspunkt, der synes jeg selv, altså jeg tror faktisk også, det er meget vigtigt, at man en gang imellem, så skal man lige stoppe op og kigge på sig selv. Mm-hmm. Altså man siger, hvad er det egentlig for et menneske, du er? Mm-hmm. Og hvad er det for et menneske, du gerne vil være? Og man kan altid spørge sine venner, om de synes, man er en idiot. Ikke? Fordi så får man tit et ærligt svar, hvor de siger, ja, det synes vi, du er. Ikke? Ja. Og det synes jeg egentlig også, jeg var. Altså jeg synes sådan, det der med at virkelig bare have hovedet op i egen røv og være super selvoptaget. Og det tror jeg, det er nok også en fase, som alle mennesker går igennem, og det skal man også gøre, ikke? Altså det med at være optaget af dig selv, synes jeg heller ikke er noget negativt, fordi hvis du hele tiden går og spreder rundt her med andre, så glemmer du også tit dig selv. Jeg tror faktisk, det er meget sundt en gang med at være sådan en lille smule egoistisk. Men jeg synes bare, jeg havde et stort ego, og jeg synes, at jeg var meget sådan mig, og jeg synes også, at jeg hele tiden havde sådan en fornemmelse af, at jeg skulle videre. Mm. Så jeg havde faktisk opnået utrolig mange ting. Altså jeg har prøvet at have haft et job, hvor jeg fik 50.000 om måneden. Jeg var jo helt ny på arbejdsmarkedet der, ikke? Fløj rundt i hele verden. Jeg havde visitkort, der kostede 20 kroner stykket. Det mest åndssvage, jeg nogensinde har haft, ikke? Men det var ligesom, at jeg kunne ikke finde ro i det. Jeg skulle hele tiden bare videre til det næste. Jeg var det yngste medlem af etisk råd, ikke? Jeg skulle også videre til det næste. Og så sad jeg sådan og tænkte, okay. Apropos med drømme og visioner, ikke? Så prøv at se, hvornår du så i mål, Ansgar? Hvornår er nok? Og så fandt jeg ud af, at hvis jeg sagde, okay, jeg vil også godt det der, jeg gider ikke rigtig være statsminister, men så kunne man jo være det der, ikke? Og så kom jeg til den konklusion, at selv hvis jeg blev præsident i USA, så vil jeg jo på den første dag gå ind i The Oval Office, og så vil jeg tænke, nå, hvad skal vi nu herfra? Ja. Bliver du da aldrig tilfreds? Og så fandt jeg ud af, at jeg ville seriøst være tilfreds, når jeg var chef for alt. Mm.
Så når jeg var chef for alt, så ville jeg være i mål. Så forfremmede jeg mig selv til at være chef for alt. Mm-hmm. Og så tænkte jeg, så skal det jo ikke være for ussel mammon, det skal være for noget stort. Så hvad ville være en god måde at måle på, om jeg var en god chef for alt? Jamen, det er jo at vinde Nobels fredspris. Mm-hmm. Fordi så har man træffet gode beslutninger. Og så fandt jeg ud af, at når man er chef for alt, så er du faktisk nødt til at kunne fortælle gode historier. Mm-hmm. Så du er nødt til at være visionær. Du er nødt til at kunne få folk med på det, og ikke tvinge dem til det, selvom jeg er chef for alt. Og fyrede faktisk mig selv for 3 år siden som chef for alt, fordi jeg synes, jeg var lidt færdig med det. Så okay. Jeg kan nu skære noget andet. Det er også meget godt. Men jeg begyndte at sige det, når jeg præsenterede mig selv, ikke, det her med, at jeg vil gerne vinde Nobels fredspris, inden jeg dør. Og reaktionen, jeg fik, da jeg var yngre, det var det mest åndssvagt nogensinde. Jeg sagde, det vil jeg. Ja. Og nu bliver jeg jo præsenteret på den måde. Altså, hvis jeg går på scenen ind i Dansk Industri, så siger formanden for Dansk Industri, at nu kommer Ansgar. Hun er verdensførende fremtidsforsker, og jeg skal bare lige sige igen, det var jeg sgu ikke, da jeg startede. Mm-hmm. Vel? Jeg satte 10 år af til at blive den førende fremtidsforsker, mm-hmm. og er det slet ikke endnu. Nu siger jeg bare, at jeg er. Og så siger de derinde, ikke? Står der store voksne mænd og siger, og hun vil vinde Nobels fredspris, inden hun dør. Mm-hmm. Og så sidder folk, ej, det var da fantastisk. Mm-hmm. Og så kommer de op til mig bagefter og siger, det tror jeg, du gør. Det er virkelig interessant, synes jeg. Ja. Altså, jeg synes, det er virkelig interessant, og jeg kan virkelig godt... Jeg synes bare, du er sej. Jeg synes, det er vildt sejt, at du sådan, både over for dig selv, men også for andre, bare sådan, ved du hvad, det kunne jeg godt tænke mig, så det skal jeg faktisk bede om. Agtigt. Og selvfølgelig arbejder for det her på det. Ikke? Men det er fordi, fremtiden er ligesom en restaurant. Mm. Du ved, du skal bestille. Mm. Du skal sige, hvad det er, du gerne vil have. Ja. Universet derude er ligesom en rigtig god mor. Ja. Eller en far. Det er lige mig. Men universet har jo ligesom lavet det her som en legeplads. Mm. Universet ved ikke, hvad der er godt. Altså universet vil synes, at vi er underlige. Ja. Altså, jeg synes, det er virkelig mærkeligt. Hvorfor går man med slips? Ja. Det er mærkeligt. Altså, det med, hvorfor må jakkesæt ikke være fuld af farver, mm-hmm. og slips grå? Hvorfor er det omvendt? Hvorfor er jakkesæt altid grå og mørkeblå, mm-hmm. og så blomster på slipset? Det kunne ellers være interessant, hvis det var omvendt, ikke? Det kunne det. Og det er sådan noget, universet sidder og snakker med sig selv om. Du ved, sådan, det er mærkeligt. Ja. Og hvorfor går de med en hund i en snor, ja. Men ikke en kat? Ja. Hvorfor må man ikke holde en ko ind i en lejlighed? Ja. Så det forstår universet simpelthen ikke. Så der, hvor universet gerne vil have, at vi performer, det er jo os, der er universet, det ved vi jo godt, ikke? Mm. Det er, at vi skal opleve verden. Vi skal have det, der hedder et magisk øjeblik. Mm. Det er der, hvor man er i mål. Det er, når du er så glad, at du bare tænker, det er det livet. Ikke? Det der med, at jeg kan mærke det, jeg kan se det, jeg tror på det. Det er sådan et typisk lille moment, der varer 2-3 sekunder. Mm. Men det kan man rent faktisk se. Altså, jeg ved godt, det lyder totalt woo-woo, men jeg er jo trods alt biolog, at det her kan man faktisk se, at de der magiske øjeblikke, vi har, de bliver opsparet i universet. Ja. Og det vil sige, at så ved universet, når Laura hun laver det der, så bliver hun glad, ja. Og så vil hun have noget mere af det. Ja. Så det er faktisk rigtig vigtigt at huske at være taknemmelig, når man får det, man gerne vil have. Fordi princippet i det, det er, at nu har jeg jo små børn, ikke? Så det er nemt for mig at bruge det eksempel, at hvis mine børn gik og plagede mig for at få en iPad, mm. ikke? De bestiller nu en iPad hos deres mor. Jeg sparer sammen til det, jeg køber en iPad til dem. Hvis de nu bare tog den, og så gjorde sådan her, ikke? Eller sagde, ej, den, det er jeg ikke værd. Ej, den går nok også bare i stykker. Mm. Eller de glemte den ude i regnvejret, så vil jeg blive sådan lidt, det er mærkeligt, det er mærkeligt. De er utaknemmelige skaren. Yeah. Men hvis de var taknemmelige, hvis de sagde, ej mor, du er bare den bedste mor i hele verden. Ej, jeg er så glad for den iPad, og de passede rigtig godt på den. Og du ved, de brugte den, og de lærte noget og blev universitetsprofessorer, fordi de har fået den her, ikke? Så vil jeg sige, der er jo ikke noget, jeg ikke vil gøre for dig. Mm. Når folk er taknemmelige, ikke? Så den der med, der er jo ikke noget, jeg ikke vil gøre for dig, når du viser den taknemmelighed. Og det gælder vel både mellem mennesker, men også mellem os og universet, som jo også er os. Ja. Så det der med, når der sker noget godt, når du har drømt en drøm om noget, som du gerne vil, og det kan være en lille drøm, det kan være den der lille drøm om, ej, hvor jeg glæder mig til på fredag, fordi der skal jeg mødes med min bedste veninde, og så skal vi have den der cocktail, som vi rigtig godt kan lide. Mm. Hvis ikke du kan nyde det, ikke? Jamen, så kan du heller ikke nyde det store. Mm-mm. Altså dermed, så vil du ikke lære dig selv, hvad det egentlig er, du sætter pris på. Og jeg tror, når du roser mig for det her med at kunne finde vej og vælge mig selv, så har min drivkraft har jo også været, fordi jeg er nysgerrig. Ikke? Mm. Altså, hvad er det egentlig, der gør, at vi skaber et godt liv? Og så har jeg mødt enormt mange rige mennesker, som er super utilfredse. Ja. Og så har jeg mødt en flok sygeplejersker, der arbejder på hospice, altså her, hvor folk kommer hen lige før de skal dø, som er de gladeste mennesker i hele verden. Så har jeg mødt mennesker, som jeg tænker, du har det fedeste job i verden, er du glad for det? Nej. Så har jeg mødt en biodynamisk landmand og spurgt ham om, bliver man et bedre menneske af det, du laver? Ja, siger han så. Det er ligesom at være i sådan tre dimensioner, når man står med fingrene nede i biodynamisk muljord. Så er det ligesom om, at alting folder sig ud, sommerfugle, der flagrer rundt. Ja. Så jeg synes, det er enormt interessant, hvorfor du ikke glad? Du burde være glad, ikke? Hvorfor dig, der ikke har noget, hvorfor du glad?
Altså det synes jeg er virkelig spændende og interessant. Mm. Men jeg kan bare se, at de der mennesker, som vælger deres egen historie, som går igennem alt det der lort og laver nogle fejl, som har nogle mennesker omkring sig, som du siger, godt gået, ikke? Men som også sørger for hver eneste dag, i hvert fald minimum en gang om dagen, lige har den der, hvor du lige sidder. Vi har det sgu egentlig meget godt, Laura. Ja. Kan du mærke det? Ja. Jeg har trænet min taknemmelighed rigtig, rigtig meget, og ligesom altså i virkeligheden programmeret min hjerne til at se mange flere af de her magiske øjeblikke, og det var noget, jeg trænede både før jeg mødte dig, men også sidst jeg mødte dig, for der nævnte du det også, at ja. Det handler om de små ting, fordi hvis vi først kan se det, så altså det, vi giver energi, det vokser, og succes avler succes, og mod avler mod, og alle de her ting, altså får vi bare mere af det, uden at lyde hulubulu, men ja. Det er jo sådan, jo bedre du er til at spotte de der ting. Og det er også lidt tilbage til turistmode, ikke? Fordi når vi er i turistmode, så laver vi typisk en destination. Mm. Altså det kan godt være, at man bare tager og siger, at jeg tager ud i det blå. Det er jo godt, så har du, kan sige, så har du sådan en meget åben destination, hvor du er åben for alting. Men en meget typisk måde er jo at sige, nu tager vi da i hvert fald lige derhen. Ikke? Nu tager vi flybilletten til Sri Lanka. Mm. Så er vi derhen. Men allerede når du siger det, så begynder du at forestille sig, hvordan ser det ud? Ja. Så sidder du ikke og visualiserer en isbjørn. Nej. Så tænker du, det er noget med nogle saronger. Ja, så bliver man skuffet. Ikke? Eller overrasket. Eller meget ja. Overrasket. Ja. Det var også det var for mig, det der med at sige, at hvis jeg ligesom skulle forestille mig, at jeg kunne få en eller anden medalje for mit liv, så skulle det være Nobels fredspris. Mm. Altså det skulle ikke være et guldpalads, eller du ved, at så har jeg vundet i Ludo og slået alle de andre hjem. Mm. Jeg vil i virkeligheden helst lave et spil, som alle kan vinde, yeah. uden at der er nogen, der taber. Og hvis jeg til sidst får Nobels fredspris, jeg er jo pisselig glad med, om jeg får den eller ej. Det er jo meget det med at sige, det er bare sådan et mål, hvor jeg kan sige til mig selv, okay, hvis der er nogen, der ringer fra Thailand, som gerne vil have små børn til at ryge cigaretter, ser det godt ud, når de holder talen ja. Og Nobels fredspris? Nej, det gør det nok ikke. Så skulle jeg skulle sige nej. Mm. Så det gør det bare meget nemmere at navigere. Mm. Altså, da Dansk Folkeparti ringede og sagde, om jeg kunne komme og holde foredrag, så hele min krop havde lyst til at sige nej, fordi det ligger så langt væk fra min egen måde at tænke på. Mm. Så tænker jeg, okay, Nobels fredspris, vil det egentlig vide meget godt? Hvad vil Mandela have sagt? Ham, der var Sydafrikas præsident, ja. Han havde sagt ja, ja. Ikke? Fordi han ville jo ud og snakke med dem, der mente noget andet om ham selv. Ja. Så okay, så skal jeg gøre det. Mm-hmm. Så det er bare godt det der med at have sådan en destination. Altså noget, der er større end dig selv. Imran Rashid, som jeg kender ret godt, som er læge, og som har skrevet en masse bøger også om... Han er også mega sej. Ja, han er dejlig. Ham skal du også have ind her. Ja. Det vil han gerne. Ja. Skal jeg spørge ham? Det må du virkelig gerne. Så vi snakker om mærkbarhed. Det her med, at vi skal ligesom kunne mærke os selv og hinanden. Mm. Ham spurgte jeg også om. Ham lavede en podcast med, ikke? Hvor jeg spurgte ham om sådan det der med, bliver du ikke okay af det, når de siger grimme ting til dig? Ja. Så siger han, jo, det gør jeg. Siger, tvivler du nogensinde på, om du lykkes med noget? Så siger han, ja, hele tiden. Hvad gør du, når du vågner klokken 3 om natten og får angst over, at hvad fanden har jeg gang i? Og så sagde han, det er der med at have en sag, der er større end dig. Det er der, hvor du tænker, er det her vigtigt? Mm. Altså, er det vigtigt, at for eksempel at tage ud og rejse? Mm. Er det vigtigt egentlig for mig at komme afsted? Og så siger han, jamen det er det. Eller hvis du vil være sygeplejerske, og siger, at jeg vil være verdens bedste sygeplejerske. Jeg vil være en sygeplejerske, der ændrer hele sundhedssektoren. Mm. Og når du sidder ligger der om natten og tænker, er den sag vigtig? Hvis du så kan sige ja, så skal det nok gå. Mm. Det nok gå, fordi du vil finde en masse mennesker undervejs, som rigtig gerne vil være med ja. På den rejse. Der skal bare være nogen, der holder den fane fucking højt. Ja. Op med den. Ja. Fedt. Hvordan bliver man egentlig spændende? Altså den her jagt på at være et spændende menneske? Jeg synes, man skal meget hellere vælge at have et spændende liv, ja. End at være et spændende menneske. Ja. Jeg er røvhamrende kedelig ja. Og super, super normal. Og ikke god til ret meget. Ja. Altså også, jeg hedder Anne Nielsen og er fra Midtjylland. Ikke? Mm. Og jeg har bare overhovedet ikke sådan nogle spændende traumer i min tilværelse, som jeg kan bruge til nej. Noget som helst. Ikke? Altså hvis jeg skrev skrev en biografi, der var ingen, der gad at læse den. Nej. Fordi det hele er bare sådan lidt over middel. Så det er meget bedre det der med at sige, at man gerne vil have et spændende liv. Ja. Fordi at selvom jeg er et kedeligt menneske, så laver jeg rigtig mange spændende ting. Ja. Fordi at jeg søger jo det her med, at altså det her med, at det, jeg synes, det vil være meget værre at gå glip af en spændende oplevelse, end at blive hjemme, fordi jeg var bange for, at det kunne gå galt eller fejle. Og det der med, hvis man begynder at sidde og overtænke det, så er det jo også der, hvor man tænker, nu bliver det ligesom at stå på 3 meter ved dem, ikke? Og jo længere tid du står der, jo mere farligt bliver der. Ja. Der skal man bare øve sig i den der med at være spontan, og så springe ud i det. Ja, og så kan man bruge sin misundelse, fordi det er også tit det, der sker, det er, at når man sidder og kigger på andre menneskers liv, som man jo også altid skal huske, det er jo altid det pæne, man ser, ikke? Ja. Så kan man godt blive misundelig. Mm. Misundelse er faktisk en virkelig god drivkraft, fordi du skal lige flippe den, og så skal du være plusundelig i stedet for. Og når man er plusundelig, så skal du vide, at den eneste grund til, at du bliver misundelig på nogen, det er, fordi du selv har anlægget til det. Mm. Så hvis man nu kigger på Laura,
og ser den der gode røv være ude og bade i noget hav, og så man tænker, ikke? Det er også bare fordi hun er ung, så kommer hele det der mørkemands shit der, ikke? Så siger, ja ja, men det bliver din røv ikke god af, eller nej, du havbader af. Den eneste grund til at reagere på det på en negativ måde, det er faktisk fordi jeg godt selv ved, det der det kunne jeg også godt, ja, hvis jeg fik fingeren ud og kom afsted, ja, og hoppe i den store pool. En eller anden til OL, der er dygtig til sådan noget BMX og salto. Eller en 13-årig pige, der lige vinder en OL-guldmedalje, ja, i skateboarding. Ja, mega sejt. Men man sidder og tænker, hvad har jeg lavet med mit liv? Men der bliver man måske ikke misundelig, fordi man tænker, gud, det er så langt væk fra, ja, mig. Præcis. At det kan jeg godt unde dig. Ja. Hvis du så for eksempel, lad os sige, du så 14 rockere kom kørende op ad Frederiksberg Allé, ja, ikke? Med læderjakker på og motorcykel, ja, og det siger der ingenting. Ja. Jamen, det er fordi, du ikke har et rockeranlæg, altså, ja, du har ikke brug for det. Ikke? Men hvis du nu så det, så du tænkt, ej, det gad jeg godt, det gad jeg godt, du bliver misundelig. Ikke? Ja. Men det er jo ikke det samme som, at du så vil være rocker. Det er, nej, godt, at du egentlig bare gerne vil købe en motorcykel, ja, eller du gerne vil have en læderjakke. Ja. Altså, du gerne vil være fællesskab. Ja. Altså, dermed, så går man lige på opdagelse og siger, hvad er det egentlig lige, der trigger mig her? Mm. Fordi ellers så bliver det til en klam følelse, der ligger rådner op ind i din krop. Mm. Misundelse, det er noget træls noget. Men brug det, som den der ikke, hvor man kan mærke, fordi man kan lige blive lidt ked af det, ikke? Og så tænke, hvor er jeg kedelig? Så siger ja, men det er en skarv også. Hun er også røvkedelig. Ja. Ja. Og ja, det er virkelig, men det der dejligt ved at være kedelig, det er, så der heller ikke rigtig noget at komme efter. Nee. Der er jo mange, der har det, der hedder et imposter syndrom, som er, at de er bange for at blive afsløret. Ja. Det har jeg ikke. Nej. Hvis folk de kommer og siger, en skarv, du ved ikke noget, du kan ikke noget. Det er sgu da det, jeg hele tiden har sagt. Ja, ja. Men, ja, jeg tænker bare det her. Jeg tænker bare det her. Ja. Så, men selv om jeg har det der med, at jeg selv synes, jeg er kedelig, så er det ikke det samme, som jeg godt kan være spændende. Nej, det er sgu en fed pointe. Jeg kan godt lide det der med, altså jeg har aldrig tænkt over det med misundelse, så det faktisk er det, som man er tæt på i virkeligheden. Ja. Og det, man kan unde andre, det er fordi, man er sådan, det lærer jeg alligevel aldrig, og det er jeg faktisk heller ikke interesseret, ja, i at have, dem, så du det er, skal du bare... Dem, du er i klub med. Ja. Ja. Og det vil også sige, der kan man godt lave noget benarbejde også. Ja. Fordi hvis man nu bliver misundelig på Greta Thunberg, mm, eller man er misundelig på Michelle Obama, mm, så læs bøgerne, de har skrevet. Mm. Ikke? Altså læs artiklerne, lav noget research. Ja, eller vær undgå dem, fordi I tænker sådan, åh, I så ja, ja. Ikke? Så simpelthen i stedet for så dyrk dem. Ja. Altså forestil dig, at det egentlig er din tante og din, ja, kusine. Og så brug dem til at snakke med, ja, når du er i tvivl om et eller andet. Ligesom jeg siger det, Mandela er en af mine rollemodeller. Ikke? Så ham kan jeg jo snakke med og så sige, hvad vil du gøre nu, Mandela? Ja. Mandela, der var en, der sagde noget grimt til mig. Ikke? Og som han siger, bør jeg høre, slap af, jeg sad 27 år i fængsel. Ikke? Det var sgu da heller ikke nogen fornøjelse. Ja. Åh ja, det er også rigtigt. Super. Ja. Ja. Sej. Sidst vi to mødte hinanden, der sagde du mega mange spændende ting, som du også gør her i dag. Og en ting, som jeg virkelig kan huske, og en ting, som mig og jeg har brugt sindssygt meget, det er det her citat med, du kan altid gå i panik senere. Ja, senere er altid det rigtige tidspunkt at gå i panik. Ja, i. Ja. Hvad? Ja, man kender følelsen, ikke? Det er der med, at man tænker, nu går jeg i panik, nu går jeg i panik. Og så er det bare rigtig rart, at man sådan lige hjernen skal lige slå til og sige, det kan du også godt gøre senere. Ja. Og det er fordi, at når man står i situationen, hvor der sker et eller andet drama, det er jo det sidste sted, du skal gå i panik. Mm. Altså, det er jo der, hvor du skal bevare roen og gå i gang med genoplivnings hjerteredning, eller slukke ildebranden, eller du ved, whatever det nu er. Ikke? Og det er bare sådan et eller andet, man lige kan klikke op i sin hjerne, og så sige, jeg gør det bare senere. Ja. Og jeg har jo også den holdning, at hvis man går i panik, så skal det være ordentligt. Altså det skal ikke være op efter køkkenruller og toiletpapir. Nej. Altså det er jo fæsent. Jeg synes, panik skal være drama. Ja. Det skal jo være noget, hvor du netop brænder et eller andet ned, eller du ved, råber ud over gaden, eller skal indlægges, fordi næsten ikke du har fået panikangst. Ikke? Altså, og hvor mange gange har man tænkt sig, hvad man gør det i løbet af sit liv? 3, 7. Ja. Så du tænk, gem dem. Ja. Så der, hvor det passer bedst. Ja. Det er så spændende. Jeg får så meget energi, og jeg synes bare, det er sådan... Jeg var virkelig glad mig til at se dig igen. Det er godt. Jeg synes, i lige måde, du røvhammerne godt gøre det igen. Billede, og jeg var så glad for, at du gider at snakke, fordi... Mange af de ting, du siger, kan jeg bruge, og jeg er sikker på, at jeg derude også kan bruge det. Så tusind tak for i dag. Velbekomme. Det var så dejligt. Og alt bliver godt. Ja, og så husk Fremtidssens bogen, kæmpe anbefaling. Der siger du endnu flere kloge ting. Helt orange er den. Mm.